Velkommen tilbage på min dejlige YouTube-kanal, der hedder Trier, Troels Trier Kunst. Og det er min helt egen YouTube-kanal, for hvilken jeg er generaldirektør. Der er mange mennesker, der spørger mig, hvorfor laver du sådan nogle underlige billeder? Har du egentlig undersøgt, om det er noget, du kan få piller for? Og der må jeg så svare vedkommende, ja, det har jeg desværre undersøgt. Og jeg har en dejlig læge oppe i Kerteminde, som siger til mig, Troels, du kan få piller for mange ting. Du kan få piller for hovedpine og ufrivillig vandladning, hvad som helst, men du kan ikke få piller for kunst. Så der må jeg altså gøre skuffe vedkommende og sige, det kan man ikke få. Så er der også andre, der går helt over den anden grøft og siger, nej, har du virkelig lavet alt det selv? Det kan, hvordan, og der er selv op i Kerteminde, som jeg kan nævne igen, det er sådan en lille forstad til Kertingmark, som ligger heroppe. Og der går et menneske rundt og siger, ha, han får lavet det hele i Kina. Og det hørte jeg så, og så tænkte jeg, det var fandme en god idé. Jeg ringer til Kina og ser, om jeg kan få lavet det der. Igen må jeg skuffe vedkommende, fordi der, det kan jeg ikke lade sig gøre, men det kræver, at man tager en container hjem ad gangen, og det kræver mange hundrede tusind kroner, og det rækker min folkepension ikke til. Så jeg bliver nødt til at lave det hele selv, og det vil jeg her på denne dejlige lille føljeton, som vi vil lave de kommende uger, vise, hvordan laver man et stykke såkaldt kunst. Velkommen tilbage her til denne lille føljeton, som hedder, hvordan laver man et stykke såkaldt kunst. Man starter med et lærred. Se, jeg har været ude og købe sådan et hvidt lærred. Der er jo ikke noget så kedeligt som et stykke hvidt lærred. Hvis man har prøvet at få det hvide snit, så ved man også, at det er utroligt kedeligt. Der sker ikke en skid. Det er meget uinspirerende. Og jeg blev faktisk så på et tidspunkt så misundelig på de her såkaldte street artists, som går rundt og maler på murene rundt omkring. For de her murer siger jo noget i sig selv, og man har et fantastisk godt udgangspunkt. Og jeg tænkte, jeg må prøve at lave noget lignende. Og derfor så, når jeg nu har købt det her dejlige stykke lærred her, så vil jeg starte med at give det lidt en bund af grå maling. Det er jo sådan ligesom cement, kan man sige. Og det tager vi her sådan. Det skal vi lige have dækket det hele pænt over. Det behøver ikke være så pænt. Altså det er, hvis du ikke er så, man kan godt være lidt tjusk, og hvis man vil spare på farven, så kan man få den lidt ud her. Sådan der. Men altså, for den, i første omgang skal vi sørge for, at den er grå. Her er vi i gang med at lægge bunden til et stykke såkaldt kunst. Det er plastikmaling. Det er noget, der holder rigtig, rigtig godt. Det kan holde i generationer, det gør det, siger det i hvert fald. Og nu er vi ved at være færdige. Her har vi så det grå lærred. Vi går videre her, og det igen er det jo lidt kedeligt, fuldstændig enfarvet. Jeg vil gerne have det til at ligne en mur, så jeg tager en malerrulle sådan her, og jeg tror, enhver, der har prøvet at male sit køkken, kan jo nok finde ud af det. Jeg starter sådan der. Se, så du begynder det allerede her at ligne en mur, sådan der. Se, det er jo noget sjovere og noget mere inspirerende end den der ensfarvede hvide der. Her har man ligesom noget at gå ud fra, og igen, det er plastikmaling, det er noget, der holder. Det er sådan her. Det er jo faktisk hurtigt gjort, det her. Man kan sige, at timelønnen er jo meget god, hvis man ellers får solgt billedet. Det er jo ikke sikkert, men sådan her. Her har vi et stykke mur, og så vil vi i næste uge gå videre med dette stykke mur som udgangspunkt. Tak fordi I så med på min fantastiske videokanal, Troels Trier Kunst.